Jeg vil prøve at se nærmere på, hvordan man kan tage et udtryk på formen et polynomie p af x delt med et andet polynomie q af x, og så splitte det op til nogle simplere brøker, det vi kalder partialbrøker, som forhåbentlig er meget lettere at arbejde med, hvis man for eksempel ønsker at integrere den her funktion. Så lad os lige prøve at se på et eksempel, hvor vi faktisk går den anden vej. Så det man kunne skrive her, det var så, at det bliver til p1 af x delt med q1 af x plus p2 af x delt med q2 af x og muligvis nogle flere led med heroppe. Så spørgsmålet er, hvordan man tager den her brøk af polynomier, den her polynomiumsbrøk, og så får hævet de her forskellige komponenter ud, vi kan også kan skrive det som. Men inden vi gør det, så lad os lige prøve at gå den anden vej og se, hvordan vi egentlig lægger de her polynomier sammen. Så hvis vi har et eller andet udtryk, der hedder 1 plus x delt med 2x plus x i anden, for eksempel, plus 1 delt med x plus 1, så for at lægge de her to brøkker sammen, så har vi brug for først at lave en fællesnævner. Og når vi har den, så begynder vi at kunne lægge tingene sammen. Så jeg laver lige en god lang brøkstreg her, og så er der nemlig plads til at vi kan gange alle tingene sammen hernede. Så vi har 2x plus x i anden, der er en parentes, og så ganger vi x plus 1 på. Så det var nede i nævneren. Nu er vi sikre på, at vi har en fælles nævner til det her. Så for at få styr på, hvad der skal stå op i tælleren, så tager vi det, vi skal forlænge den første brøk med, nemlig nævneren på den anden brøk, og ganger på herop. Så der har vi 1 plus x gange med 1 plus x plus, og så skal vi forlænge den anden brøk, og det var her med, vi skal forlænge med 2x plus x i anden, ganger med 1, 2x plus x i anden, sådan der. Og så kan vi se, om vi kan forsimple det her, eller i hvert fald for at forenkle det en lille smule. Hvis vi starter med at gange parentesen for ovenud, jeg beholder lige faktoriseringen hernede, fordi den er faktisk ret praktisk for os bagefter. Så kan vi se det på følgende måde. Vi har 1 gange 1, det giver et tal. Vi har 1 gange x, og vi har x gange 1, så det giver noget med 2x. Og vi har x gange x, det giver noget med x i anden. Og så har vi plus 2x plus x i anden. Så det var alt, hvad der stod op i tælleren, og vi har stadigvæk den her 2x plus x i anden gange med x plus 1 nede i nævneren. Og så kan vi selvfølgelig rydde den anelse op herover, sådan at vi får 2x i anden. Så det var x i anden derfra. Plus 4x plus 1. Hvor det hele så skal deles med den her fællesnævner 2x plus x i anden gange med x plus 1. Så det vi har gjort nu, det er, at vi har taget to brøkker af polynomier, som vi har lagt sammen ved at finde fællesnævner, og så får vi udtrykket herover. Det vi er interesseret i at gøre, det er bare at gå den anden vej. Så lad os prøve og se, hvordan det sådan helt praktisk kan lade sig gøre. Det kan, og vi skal lige starte med en begrænsning her. Det kan kun lade sig gøre at splitte de her polynomiumsbrøkker op, hvis man kan faktorisere det, der står nede i nævneren, altså finde ud af, hvordan tingene hernede er ganget sammen. Og det er derfor, jeg har beholdt det på den her form. Så og når vi så har noget delt op på den her form, så kan det være, at man kan genkende de værdier, der står her nede i nævneren, altså de her faktorer, der er i nævneren, og se, jamen, har det noget at gøre med de brøkker, vi skal have splittet udtrykket op i efterfølgende, altså det, vi starter med, da vi begyndte at lægge dem sammen. Og vi kan matche dem en til en. Så hvis vi har en faktor, der hedder 2x plus x i anden, så har vi også en brøk, der har det som nævner. Det, der så står op i tælleren,
Den kan vi ikke se ud af, hvad der står nede i nævneren hernede, fordi den bliver også, det bliver også bestemt ud af det, der står heroppe i tælleren. Men bare ved at se på faktoriseringen af nævneren af vores oprindelige brøk, som vi ønsker at slå i stykker, så kan jeg finde ud af, jamen, hvad skal der stå i nævneren de her forskellige steder. Og jeg skal lige omkring lidt forskellige tilfælde med det. Fordi hvis vi har et udtryk, nu skriver jeg bare, at vi har, at den hedder px her for oven, og vi så har et udtryk, der hedder noget i stil med x minus, lad os bare kalde den for a, gange med x minus b. Vi kan skrive den i anden. Og hvis vi lige skal have det hele med, så kan vi også have sådan et eller andet led her, der hedder noget med x i anden plus cx plus d. Så hvis vi skal kunne håndtere alle de her ting, så kan jeg prøve at liste op, jamen hvad er det egentlig, der bliver noget til. Og det er sådan, hver eneste faktor, vi har hernede i nævneren, det giver anledning til en brøk, vi skal have herovre. Nogle gange giver det anledning til mere end en brøk, men det er så lidt noget andet. Så her vi har en, der hedder x minus a. Så det betyder, at vi har en brøk, hvor der står x minus a. Og så heroppe, der skriver jeg, at det er p1. Fordi vi ved egentlig ikke mere om det på nuværende tidspunkt. Så den her del med x minus b i anden, det giver os anledning til faktisk to brøkker her. Der er til dels en, der hedder x minus b, og der er en anden en, der hedder x minus b, hvor vi så tager det her i anden. Tager vi ikke det her led med, så er der et eller andet, der mangler efterfølgende. Og det var p1 af x, så har vi p2 af x her, og vi har p3 af x. Sådan der. Og så er det sidste led hernede, det bliver så x i anden plus cx plus d delt med, eller ja, p4x delt med, og så den her størrelse. Og når vi har lagt alt det her sammen, så ved vi, hvilke komponenter, der skal være i det. Og det vi mangler at hitte ud af nu, det er, hvordan ser p1 ud, hvordan ser p2 ud, hvordan ser p3 ud, og hvordan ser p4 ud. Og det er sådan, at p1, 2 og 3, de alle sammen ser ud på samme måde, fordi det er en konstant. Jeg kan lige se, om jeg kan få kopieret det her ned, så jeg kun får fat i det, jeg er interesseret i. Det kan godt lade sig gøre. Det var heldigt. Så var det udtryk heroppe, det er lige med en eller anden konstant, vi kalder for stor A, en anden konstant stor B og en tredje konstant stor C. Og så herover der er det ikke nok bare at have konstanter i toppen, men vi har også noget med x i anden her, så det bliver noget med stor d plus stor e gange x. Og så har vi faktisk været omkring alle de former for ting, man kan møde hernede i nævneren. Egentlig er det en ting, vi mangler, det er, at hvis der har været noget opløftet i tredje eller fjerde, så skal vi have, altså her vi har x minus b, og så er det hele opløftet i anden. Hvis der nu står opløftet i fjerde, så vil det give anledning til fire elementer, der havde noget med x minus b nede i nævneren. Her x minus b i første, x minus b i anden, og så i tredje og i fjerde, for at matche den potens, der vil være heroppe. Det har vi ikke i det her tilfælde. Så langt så godt. Så nu skal vi se på den tæller, vi har fået givet i opgaven. Og så skal jeg finde ud af, jamen, hvad skal store A, store B, store C, store D og store E være, for at de her to sider af ligningen bliver det samme. Så det håber jeg, I kan se ideen i, at man kan tage en brøk, hvor man har faktoriseret nævneren, og så finde ud af, hvad er det for nogle dele, den skal slås i stykker til. Jeg plejer gerne at sige, at det her det er lidt ligesom at slå brøkker i stykker, eller slå sten i stykker med en hammer, jamen så kan vi også slå brøkker i stykker ved hjælp af den her matematiske hammer, der hedder vi deler det op i
de her partialbrøker. Og fidusen ved partialbrøkerne, det er, at dem har vi faktisk integrationsregler for en af gangen. Så hvis vi skulle integrere hele udtrykket her til at starte med, så kan vi slå det i stykker til de her mindre komponenter, så integrere hver del for sig, og så har vi løst udfordringen. Der kommer flere videoer om, hvordan man rent faktisk bestemmer de her konstanter, men nu ved I, hvad det er for nogle led, der skal være til stede, når man benytter den her partialbrøks opsplitning.